Der skal også være noget til de kloge børn, eller dem, der gerne vil blive kloge, eller dem, der bare er nysgerrige. Så derfor kan I nu også vælge Eske Villerslev fortæller om kloge neandertalere, alienkranier og syge vikinger. Og det er faktisk en bog om evolution for børn. Og den er en del af Carlsens Er du rigtig klog-serie. Så skal I se her. Det her, det er en rigtig fagbog, men den er sjov. Der står, kom med på den vildeste rejse, når professor og DNA-forsker Eske Villerslev fortæller om menneskehedens historie fra de første mennesker, der levede for millioner år siden, til dem, vi er i dag. Der står også, at bogen er en del af Carlsens serie Er du rigtig klog? Og den er fuld af fantastiske fakta og vild viden. Så er du til masser af læring, fede illustrationer, sjove fakta og til bare at blive lidt klogere på det hele. Så skal du helt sikkert vælge den her bog.